Så er vi taget på Gallery-messen, som er en af de 3 modemesser, der er her i København under modeugen. Og jeg synes lige, I skal prøve at se, hvordan det rent faktisk ser ud inde bagved. Gallery ligger i Forum og er kendetegn for den messe, hvor de mærker, som er hypet mest, udstiller på. Så her hænger tøjet side om side, forskellige mærker, og hvor de forskellige indkøbere så kommer på besøg, enten efter møde eller blot dropper ind, køber ind til deres butikker. Det, der bliver vist her, er jo Spring 14, altså det, som kan købes i butikkerne til næste sommer. Et slaraffenland for os kvinder. For nogen et mareridt, for man kan jo som sagt først købe det til næste år. Og helt sikkert et mareridt for de mænd, som ikke har noget med tøj at gøre. Og her har vi så en af vores kunder, som har fået standen herude. Vi bevæger os lidt videre rundt, og hvis I sådan kan se det, så er der faktisk også udstillere hele vejen rundt på første sal. Det var alt herfra. Jeg håber, I synes, det har været sjovt lige at følge lidt med. Og så ved I, hvad det er, der tales om, når man snakker modeugen i København.